Here is a story based on true event. The five guys wanted to be the greatest HoN team in the world. This movie will showcase a normal day. The five greatest players practice the game to become even better as a complete team. So fasten your seat belts and just enjoy the awesomeness these guys produced. Monsters! Yes, we have fun. I eat long and a stinky dolly. Hey, er det godt, Busk? Jeg kan være din far. Om du stadigvæk bare mega dårlig. Bare husk, jeg er ældre end dig. Here we go. Let's get it on. Men se nu, Long. 43 disk på 15 minutter. Det er sindssygt. David, hvad laver du helt alene deroppe? Bare rolig, jeg styrer på det. Tæt på! Ja, det var tæt på. Samuel, pas nu på. Du er helt alene. Samuel, du er så stærk! Jeg vil helt lyst til at mærke din arm og far! Så kører vi igen! Ja, det er tæt på! Jeg har den næsten! Nej! I kraftedene for dårlig! Jeg er skadet!